Har du set far i fjernsynet? Ja, far han kommer i fjernsynet nogle gange. Ja, han er med i en forholdet på DR. Ja, det er det, vi ser lige nu. Vi vil være færdige med serien, ja. Vi kører der. Det er far, der er i fjernsynet lige nu. Ja, far kommer nok lige om lidt. Jeg er med i en forholdet på DR, som vi sidder og ser lige nu. Ja, vi har ikke set alle afsnit endnu. Det har vi ikke. Nej, det ser vi nu. Ja, det ser vi nu. Er du glad, dreng? Ja, er du glad for at se far i fjernsynet? Ja, så ser vi bare en forholdet. Ja, bare dig og mig og mor. Du skulle have været til fødselsdag i Jylland, men så blev du lidt syg. Derfor så er vi hjemme. Nu er du ved at være i godt humør igen. Det kunne faktisk være, at du ville være glad igen. Så må far snart komme. Se, der sidder far. Du så slet ikke, far. Hvad for ny bil, skat? Hvis man ikke kan se serien, så kan man gå ind og se den. Der går rygter om, at de er i gang med at lave en tour. Så det må have været en populær serie indtil videre. Åh, oh, det er en toilet. Oh. Tror jeg, far han kommer i fjernsyn. Ja, nu far han kommer. Der kommer han jo, yeah. Der så vi far i fjernsyn. Ja, yeah. Eller det var ikke mig, du så. Du havde travlt med lille bil. Hvis man ikke har set en forholdet, så kan man altså se det nu på DR. Ja, de kunne ind og se det hele. Ja, det er en god serie. Ja, det er en rigtig god serie. Så er der det, der hedder Dronningen af Panna, som også er en fed serie på DR, som jeg lige er gået i gang med at se. Indtil videre er i hvert fald meget, meget fed. Fedt at kunne være med til at promovere gadefodbolden, så vi også kan få det frem, og vi kan få flere i gang med at spille på gaden og have det sjovt med at lave tunneller og finter og alle de her tekniske ting, man kan med bolden. Så det er kun fedt, at det er, at de har valgt at gå ind og støtte andre former for fodbold også, end kun græsfodbold. Og nu skal det ikke lyde som om, jeg har noget mod græsfodbold. Det har jeg overhovedet ikke. Så det er ærgerligt, at de andre fodboldgrene ikke får opmærksomhed, og det kun er græsfodbold. Så derfor synes jeg faktisk, det er rigtig fedt, at der er lavet de her forskellige serier. Halløj, har du lige sovet lidt? Og så er du lige vågen. Nu ser vi Dronningen af Panna. Nu ser vi ikke far i fjernsyn mere. Nu ser vi Anusha, som er dygtig med bolden. Hvis I synes, Hamilton er sød, så like video. Jeg bruger jo selv gadefodbold, når jeg er ude ved events. Spiller en masse en mod en kampe, en masse pandakampe. Simon! Jeg fik godt med den sidste. Thank you.
Spille på gaden, da jeg boede i Jylland, så tog jeg bolden ud i haven og ned på en skole, og så stod jeg egentlig bare og lavede en masse moves ned ved jorden, så kom jeg ud til arrangementer, og så prøvede jeg en masse finder af, og så gik jeg hen og spillede futsal, hvor det jeg egentlig kom med til futsal, det var det jeg havde lært på gaden, så grunden til at jeg spiller med futsallandshold i dag, det er altså fordi jeg har spillet på gaden udelukkende, så det er de ting jeg har lært på gaden, jeg har taget med ind på indendørsbanen. Det er ikke fordi jeg har trænet futsal i mange år. Det har selvfølgelig gjort mig bedre taktisk og ind på banen, men alt det tekniske, det er altså noget, jeg har lært på gaden. Så hvis man gerne vil være god til futsal, eller have en bedre teknik, når man spiller græsfodbold eller whatever, jamen, så kan det også være en god idé at spille på gaden. Elsker man bare at spille på gaden, jamen, så kan man også bare spille på gaden og ikke tænke på alle de andre fodboldgrene. Så skal man bare hygge sig på gaden, ligesom de gør nede ved det, der hedder Panda House, som holder til under Bispeengbuen i København. Nørrebro, hvor man stort set hver dag kan komme ned og spille en masse gadefodbold med en masse andre, der har den samme interesse. Det er virkelig for fedt. Og her den 21. august, der afholder de faktisk VM i Panna i København. Hvis man ikke ved, hvad man skal der, og man gerne vil se en masse gadefodbold, masse en mod en, med nogle af de bedste i hele verden. Jeg ved ikke lige, hvor mange lande, der kommer med i år på grund af coronaen selvfølgelig. Det må tiden vise, men jeg er sikker på, at der nok skal komme et rigtig godt show dernede. Så den 21. august kan man altså komme derned og spille Panna. Jeg har også startet Brise Gadefodbold op inde på Instagram, som I meget gerne må gå ind og følge med på. Der poster vi en masse lækre ting fra gaden. En masse finter, en masse tricks nede ved jorden. En masse tunneller. En masse
fedt fra en masse fede personligheder herhjemme, som kan en masse forskellige ting med bolden nede ved jorden. Du står og mangler nogle street-sko. Til at lave nogle street-spilter nede ved jorden, så har vi en masse sko liggende herhjemme. Det er blandt andet de her unge Alfred, han bruger. Som jeg også selv bruger, både til street, til tickball og til freestyle. Jeg er faktisk til lidt af det hele, de fås også i sort. Vi har fra 36 til 45 ind på shoppen i sort og hvid. Det ser sådan ud, det er også nogle, man kan gå med til dagligt. Nu har jeg bare nogle liggende her. Vi har et lager et andet sted, hvor vi har mange flere. Men de bliver altså revet væk lige pt. Og man kan altså få dem ind på briseshoppen.dk, hvis man gerne vil have fat i et par sko til hvad man nu end har lyst til. Man skal være hurtig, hvis man skal være sikker på at have det i lige ens størrelse i hvert fald. Men jeg håber, I har nyttet sig med. Husk at like videoen og abonnere på kanalen. Og ellers så kan I også gå over på Brise FC's YouTube-kanal. Der poster vi også en masse forskellige ting med en masse forskellige fede fodboldgrene. Så følg gerne med der. I så ser vi bare en forholdet. Ja, bare dig og mig og mor. Du skulle have været til fødselsdag i Jylland, men så blev du lidt syg. Og derfor så er vi hjemme. Nu er du ved at være i godt humør igen. Det kunne faktisk være, at du ville være glad igen.